på Instagram. Hvad fanden sker der for kameraet? Godmorgen. Jeg skal faktisk kigge der. Godmorgen. Der sker så meget i mit liv lige nu. Jeg ved ikke, hvad jeg skal i dag, så nu bliver det bare en dag i mit liv. Oh my god, mit hoved virker ikke. Jeg ved faktisk ikke, om jeg skal spise morgenmad hjemme, eller om jeg skal spise det derude. Jeg tænker, at vi lige går i gang med morning routine. Lidt. This is my secret, guys. So you're gonna take half a teaspoon of salt and you're gonna dissolve that in water so you can cleanse your face with salt water. And please don't scrub your face with the salt because that's not healthy. It's gonna sting like a bitch in the beginning because you may have some open wounds or scratches, but that's gonna go away. And yeah, after 1 to 2 weeks your skin will heal up and the salt water will not sting anymore. How do I look? I ain't gonna let down my hair. Så vi skal snart afsted. Jeg ved ikke lige helt, om jeg gerne vil have briller på eller nej. Jeg kan se bedst sådan. Jeg kan se mega lange briller. Jeg glemmer nogle gange, hvor blind jeg er. Så nu sidder vi i bilen og er på vej til Frede. Det var meningen, min kusine hun også skulle med, men jeg tror, hun er lidt træt, så hun bliver bare hjemme i dag. Ja, så ses vi derhenne. Vi er ankommet til Messe. Og vi har lige fået en fartbåd på vej herover. Men ja, vi er ankommet. Nu skal vi lige se, hvordan vi kommer ind med billetten her. Er det den vej, far? Der er sådan en taske herude. Og du skal lige scanne billetten, far. Så det første, der er herinde, det er noget vin og lidt kage. Jeg tror, det er noget, vi tager hen efter, men det er kæmpe. Vi siger. Kan vi gå et andet sted hen? Kom, Palle, hej, du sætter mig lidt reklame med mig. Lidt, så lige godt tage med, jeg tager den. Vi har noget pasta her, det vil jeg lige se lidt. Det er min morgenmad, det her. Det smager lidt af sur mælk. Jo. Der var lok og sådan. Her, tag det her. I could make it better. Nå, nu får jeg min lille taske. Og så kan jeg smage alt det, der er på vej herind. Der er også chokolade. Min far går mega hurtigt, men er du gal? Så vi har fået vores... taske. Vi har fået vores taske. Nu lige til min far. Ej, jeg vil også gerne smage det her. Det vil jeg også sige. Skal vi tage en med pickles, eller skal vi tage en med tomat? Hej! Lidt mere til noget syrligt eller sødt. Nå, det her er sødt. Ja, altså det er sådan lidt søde tomater. Okay. Dem der er sur, eller? Ja, den her er sur. Min fars er lidt sød, sagde hun. Cheers. Den smager lidt stale. Er det lækkert? Det er mega lækkert. Ja, så skal I ind bag. Mega lækkert. Det er fucking godt, det her. Jeg kan ikke engang spise æblet. Det gør jeg også. Du kan godt lide sikdak. Jamen, det skal du ikke. Sikdak og jib, men det skal du ikke. Jeg vil gerne sige, du kan med det med. Vi fandt det godt bud. Jeg skulle lige tage tranebær. Der står, at det er hestebønner. Hestebønner. Og der er chokolade. Det var mørk chokolade. Jeg kom til at tage en, som ikke var stegt endnu. Jeg kom til at tage en, der var raw. Det smagte sådan af bønner. Jeg tror, det er sådan rødkål. Det er ikke dårligt. Det smager af noget, der burde ligge på sådan oven på smørbrød. Du var simpelthen på musikeren. Nu må vi lige se, om min far ikke kan lide det. Hvad rater du? 1-10? Bare har jeg hovedet dumme i 3-4. 3-4 stykker. Jeg vil give den omkring 3-4 også. Det her, det er kirsebær, det her. Wow, den var sød. This one, it's good. Ej ja, den var mega sjov. Det smager pesto.
Nu skal vi smage oliven i kirsebærsauce. Jeg vlogger lige nu. De ser sådan her ud. Okay, det går bare mega godt for mig, det her, guys. Jeg tror, det ligner lidt en spandau. Det er vildt godt. Så har vi sådan en burger her. Det smager, altså sådan, guys, det smager pissegodt. Jeg har gået på Sankt Knuds gymnasium. Og Pia, hun vil lave sådan en kaj bagel, og det smager lige sådan. Oh my god, det ser mega fancy ud. Så det her, det er alle de her herbs, de har. Det ser mega fint ud. Okay, nu kommer det lige voiceover, fordi at der var en, der begyndte at råbe. Men mig og min far, vi prøver bare nogle hot wings. Er den god? Okay, nu skal vi lige smage på det her. Jeg elsker pasta med fyld indeni. Men jeg synes bare, at alt det fyld, det ofte mister alt smag, mens det bliver kogt. Jeg vil give den 4-5 stykker ud af 10. Så har vi sådan en mozzarella stick, I think, med chili cheese topfyld. Vil du også smage? Nej, vi deler bare det. Ja, jeg vil gerne have sådan en kartoffelmus. Jeg elsker kartofler. Det her det er med grillet grøntsager, og det her det er med rød peber. Det er mega lækkert, det her. Jeg synes, den med grillet grøntsager er bedst. Der er sikkert, der er god meget din kartofler, og bruger den her, kan man sove sig. Vi går hos i hej, i indsæt godt, og siger hos sig. Det siger godt, siger jeg. Hvad synes du? Kartofler mus. Altså, du spiser alting bare. Hvis jeg bare spiser alting, så bliver jeg for hurtigt mæt. Men så er ikke lov at komme der, jeg er mega mæt allerede. Jeg ved ikke engang, om jeg fik det der. Hvad synes du? Er det godt eller dårligt? Det er okay. Meget, meget godt. Bông tảng này mới sẽ là xịt luôn cái tảng này. Cái củ đại của này, bà bà trồng dầu à. Đi xịt cái tảng này đi chung đi xịt cái thằng mặt của bà kia này chỉnh rồi á. Mày. Holy shit. Det smager fucking godt. Holy shit. Det dufter godt. Jeg tror, det smager fucking godt. Det er den bedste scrambled egg, jeg nogensinde har spist. Værsgo. Mange tak. Ej, vi deler bare, det er fint. Vi deler. Ja. Vi deler. Ja. Det er rødbedeis, det her. Vi smager rødbedeis. Ja. Og det var faktisk vildt rart at få noget rødbedeis. Er det med æg, ikke? Æg. Det er god. Er det på frost? Ja, det er på frost. Wow. This is a small croissant with flöde och tyribär och almond if you want to try. Hvad siger mig? Wow. Thank you so much. Den var sådan vildt cremet, men ikke på sådan en tung måde. Det var virkelig, virkelig let. Er det kyllingpølse? Er det kyllingpølse? Nej, det er svinekød. Vildt, vildt lækkert. Vi tager lige noget pizza. Det er godt. Ja. Den er god. Sidder på lokker og bom på pepperoni. Jeg kan altså ikke filme imens. Hold den, ikke? Lov han til jamme, at når det faktisk til at jamme. Jeg er tørstig nu. Der er brus i. Det har jeg ikke lige fanget. Vi holder lige ophold her. Jeg tror... Nu går Lori bare lov, det går ja. Vi har taget sådan lidt af hvert deroppe. Kylling? Nej. Jeg har nogle varme nogen. Jeg laver nogle varme nogen til mig. There was seriously so much food and it just kept coming, but I was so full that I couldn't eat another bite. So I ended up like taking small bites and giving the rest to my dad. And yeah, luckily we went home shortly after. Klokken er 1:15 nu, og vi er på vej hjem. Jeg er lige kommet hjem fra Kram af, og jeg har vendt kameraet forkert. Okay, så jeg glemte at filme min outro tilbage i torsdags. Det er søndag i dag. Jeg har haft lidt travlt med arbejde og sådan noget, og det har også bare været en pain in the ass at redigere den her video. Upsi, fucking mange tak fordi I så med, og jeg håber vi ses igen næste gang. Bye!